Bilbranchen har udviklet sig gennem mange år, og det vil den blive ved med. Papirservicebogen har bare ikke fulgt med den samme udvikling. Da vi startede i 2015, var det et meget stort problem, at papirservicebogen og servicehistorikken ikke var blevet digitaliseret. Det begrænsede værkstedernes kendskab til bilen og gjorde det svært at kortlægge historikken. For bilejerne betød det også stor usikkerhed, hvad angår fabriksgarantien. I dag er problemet i højere grad, at der findes så mange forskellige digitale platforme med forskellige krav, adgangsforhold og niveau af læsbarhed. Med Digital Service Book gør vi servicehistorikken tilgængelig for alle, både bilejere og værksteder. Digital Service Book går forrest for at sikre højere branchestandarder og fuld gennemsigtighed. Platformen skaber transparens omkring servicehistorikken, bildata og retten til at servicere og bibeholde fabriksgaranti for alle bilmærker. Alle bilejere har krav på deres egne data og skal frit kunne vælge, hvordan deres data bliver brugt. Derfor er dette nu tilgængeligt et samlet sted for værksteder og bilejere, så ingen er i tvivl om bilens historik eller reelle værdi. Platformen er et økosystem, der forbinder OE-systemer og de frie værksteder. Med vores softwareplatform kan værkstederne spare tid på registrering af service med integrationer til værkstedssystemer uanset bilmærker, få bedre indsigt og sørge for hurtigere diagnosticering ud fra bilens servicehistorik, adgang til OE-data og kampagnesøgninger. Værksteder kan også give bilejere besked, når det er tid til næste service, så de opretholder en effektiv kommunikation og god relation til deres kunder. Digital Service Book er også bindeledet imellem bilejere og værkstedet. Platformen sikrer, at bilejere har bedre dokumentation og nem adgang til fuld servicehistorik, som følger bilen i dens levetid og kan dokumentere service og bevare bilens garanti. Platformen skaber sikkerhed i forhold til bilens reelle værdi, når det kommer til køb og salg, og modvirker samtidig kilometersnyd. Ligesom resten af bilbranchen udvikler vi konstant platformen og tilføjer hele tiden nye funktioner. Digital Service Book er en værdifuld teknologisk innovation inden for bilbranchen, der hjælper med at sikre højere standarder og øget gennemsigtighed, hvilket gavner både bilejere og værksteder. Digital Service Book.